Hej, jeg vil fortælle lidt om undervisningskonceptet Flipped Classroom, som er en ny måde at organisere undervisning på, som har fået rigtig meget opmærksomhed rundt omkring i uddannelsesverdenen og skoleverdenen inden for de seneste år. Øh, Man kan sige, Flipped Classroom er opstået som et slags græsrodsprojekt. Metoden eller konceptet er udviklet af lærere i forbindelse med deres praksis, og den er defineret med relativt få og enkle kendetegn. Øhm, øh, og de kendetegn, det er, at man kondenserer lærernes formidling i videoer, som gøres tilgængeligt for eleverne inden undervisningen. Det vil sige, at den formidling og instruktion, de forelæsninger, man ofte ser i starten af undervisningen, flyttes til før undervisningen, og man lader eleverne møde den i forbindelse med deres forberedelse til undervisningen. Og man forsøger at skabe tid til i undervisningen, at eleverne er aktive og handlende ved at klæde dem på inden undervisningen. Her kan man se et billede af, hvordan man kan opfatte et traditionelt klasselokale i forhold til et flippet klasserum. I det traditionelle, der har vi så en underviser, som forelæser og forklarer eleverne et stof, og eventuelt sætter dem i gang med at arbejde med stoffet, og så til sidst giver eleverne lektier for, hvor de så derhjemme kan arbejde videre med stoffet. Den model, den er så afløst i Flipped Classroom af en model, hvor underviseren inden undervisningen har uploadet en video, hvor forelæsningen, formidlingen, instruktionen ligger, og hvor man så relativt hurtigt i selve undervisningen går til at arbejde med tingene, og hvor så elevernes aktive arbejde med stoffet kan stiliseres, supporteres, støttes af læreren, mens lærer og elev er sammen. Og det er sådan et udtryk for nogle af de grundlæggende principper i konceptet. Det vil altså sige, at lærerens rolle er tænkt en lille smule anderledes i det her koncept. Og blandt de pionerer, der har været inden for Flipped Classroom, har der været et klart ønske om, at man kan bruge tiden i selve undervisningen på at vejlede og støtte frem for at forelæse. Det har også været centralt, at læreren er der i de perioder, hvor eleven arbejder aktivt med stoffet. Det vil sige, det giver i et Flipped Classroom perspektiv giver ikke mening, at eleven sidder og laver lektier og fordyber sig i stoffet på et tidspunkt, hvor læreren ikke er til stede. Og det har altså givet konsekvensen, man har taget, det er altså at flytte præsentationen ud af timen, lægge den før, og så give plads til opgave og problemløsning i selve timen. Tre bud på konceptets popularitet kunne være, at konceptet kan ligge i meget god forlængelse af aktivitets- og erfaringspædagogikken, og de tilhængere, der er af den måde at tænke pædagogik på, og som ser potentialet i konceptet, fordi det erstatter en lærercentreret formidling og instruktion med elevcentreret aktivitet og erfaringsdannelse. Det kunne også være, der er også en vis interesse på uddannelsespolitisk niveau i forhold til, at man med centralt formulerede videoer kunne effektivisere undervisningen. Det vil sige, at lærerens formidling bliver måske optimeret eller forbedret, eller man laver nogle centrale videoer, hvor man har en god formidling af et stof, som læreren ikke skal stå for, den enkelte lærer ikke nødvendigvis skal stå for, eller man
lærerne deler oplæggene imellem sig. Det frisætter lærerne i forhold til deres forberedelse, eller frisætter lærerne til at være mere optaget af elevernes læreprocesser i timen, og forhåbentlig øge elevernes udbytte læringsmæssigt. En tredje årsag kunne være, at der er mange, altså hele uddannelsesverdenen er jo meget optaget af integration af teknologi og digitale medier i skolen. Og i det perspektiv er konceptet også interessant, fordi det netop arbejder med digitale videoer. Og arbejder inden for, altså med udgangspunkt i de digitale platforme. Jeg kan sige, som det allerede er antydet i nogle af de forrige slides, så bygger Flip Classroom på nogle læringsteoretiske forudsætninger. Blandt andet på aktivitetspædagogikken og erfaringspædagogikken. Og kendetegnende for aktivitets- og erfaringspædagogikken er prioriteres undervisning, hvor eleverne selv får lejlighed til at arbejde med stoffet eller diskutere det, frem for undervisning, hvor lærerne udelukkende fortæller om stoffet. Ofte vil den måde at tænke læring på også involvere en optagethed af at gøre undervisningen undersøgelses- og problemorienteret. Og på den måde inddrage elevernes egne erfaringer, nysgerrighed og arbejdsformer, som så giver et øget ejerskab forhåbentlig og en øget dybde forståelse af stoffet i undervisningen for eleverne. Prøv selv. Prøv at stoppe videoen, og så tænk på en situation, hvor du selv har haft lejlighed til at arbejde med stoffet, aktivt med stoffet, og en situation, hvor læreren har holdt foredrag. Og hvad betød de situationer i forhold til din læring? Vend tilbage til videoen, når du har gjort dig dine egne refleksioner. En anden læringsteoretisk betragtning, som har indflydelse på konceptet, det er tanker om repræsentationsformer og modaliteter. Der kan man sige, at FC bygger på en opfattelse af, at man vil udnytte og kombinere forskellige repræsentationsformer. Det kan være kropslige, bevægelsesorienterede repræsentationsformer, altså at man viser noget, at læreren simpelthen viser noget ved at dramatisere tingene, eller eleverne selv er aktive undervejs, eller repræsentationsformer i forhold til genstande, artefakter, altså man har sendt cubes i undervisningen, eller billeder, diagrammer, sprog og symboler som repræsentationsformer. Sprog, det er jo ofte i form af tekst, men kan jo også være talsprog. Men at arbejde med det at udnytte og kombinere forskellige repræsentationsformer kan styrke elevens læring. Og der er også der er det understøttet af, at hukommelsesforskning peger på, at informationer huskes bedre, når måden eleverne interagerer med stoffet på, hvilket definerer tanken omkring modaliteter, hvis den måde den varieres og kombineres. Der skelnes mellem 4 forskellige modaliteter: den visuelle, den auditive og den kinæstetiske, og til sidst den taktile. Altså visuelt synet, den auditive er lytte, høre, den kinæstetiske er den kropslige fornemmelse, og den taktile det at føle og røre. Prøv at overveje, hvordan den her video, hvordan kategoriseres den i forhold til repræsentationsformerne. Og prøv at overveje, hvilken modalitet der lægges op til i kraft af den her video og dens repræsentationsformer. Det næste, man kan sige omkring i forbindelse med læringssynet, det er det her forhold mellem flipped learning eller flipped classroom, hvor der er en vis diskussion inden for miljøet stadigvæk. Der er generelt et stort ønske om at sætte elevernes læringsprocesser i centrum, frem for at fokusere på lærerens gennemgang af stoffet, som det er nævnt tidligere. Der er også derfor en del, der i stedet for begrebet flipped classroom taler om flipped learning. For eksempel Roland Hartmann og Peter Holmboe i deres bog Flipped Learning, to danske
undervisere på de videregående uddannelser, der har arbejdet meget med konceptet. Øhm, jeg kan sige, at der er ikke entydige eller klare anvisninger i Flip Classroom-konceptet på, hvordan elevernes læreprocesser sættes i centrum i klasserummet. Men nogle pionerer inden for området kombinerer Flip Classroom eller Flip Learning med det, man kalder Mastery Learning, hvor man lader eleverne arbejde individuelt i grupper med særskilte mål, altså deres egne mål, som ikke nødvendigvis er det samme som nabogruppen, og så løbende giver feedback på de her specifikke mål. Man kan sige, at det er et koncept, som tager afsæt i en tænkning, som Benjamin Bloom står for, faktisk allerede introduceret i starten af forrige århundrede. Altså det er altså en måde at tænke, ud over at tænke videoerne før undervisning, så tænke over, hvordan man aktiverer eleverne undervejs. Et eksempel på en Flip Classroom video kunne se sådan her ud. Et spørgsmål, der melder sig, det er, om man skal lave videoen selv. Pionerer inden for FC Flip Classroom, som for eksempel Jonathan Bergman og Aaron Sams, de optog sig selv, mens de underviste, gjorde disse videoer tilgængelige for eleverne inden undervisningen. Andre, som er optaget af at gøre undervisningen tilgængelig uden for klasserummet i stil med det her koncept, har i stedet for valgt at bygge digitale platforme, hvor eleverne kan deltage i e-læring. Prøv at besøge Khan Academy. I kan søge det frem på nettet relativt enkelt og undersøge det koncept. I behøver ikke at logge ind. I kan bare trykke på emner op i venstre hjørne og for eksempel vælge begyndermatematik. Hvis læreren laver sin egen video, kan man sikre sig, at det passer lige netop ind i det forhold til den givne klasse og de givne elever, men det tager tid. Hvis læreren bruger andres videoer, sparer han tid, men risikerer så samtidig, at videoen opleves som uvedkommende for elever. Det kunne man jo risikere med for eksempel Khan Academy. Hvad siger forskningen om konceptet? Jamen ikke så meget endnu. En del forskningsresultater peger på, at både lærere og elever er glade for konceptet, men der findes ikke forskning, som afgør, om eleverne lærer mere eller mindre, hvis undervisningen tager afsæt i konceptet. Det er noget af det Metropol forskes i. For eksempel er en række lærere blevet uddannet i konceptet, og deres undervisning er blevet observeret. Og lærere og elever er blevet interviewet efterfølgende. De undersøgelser skal så danne udgangspunkt for, at endnu flere lærere bliver undervist i konceptet, og så og så bliver det undersøgt, om de om eleverne har lært mere. Hvad siger erfaringen om konceptet? Jamen det siger, at selvom det er et koncept, så er der stadigvæk mange måder at arbejde med konceptet på, og at eleverne ofte tager positivt mod den måde at blive præsenteret for viden på, altså en ny måde, men at konceptet ikke i sig selv sikrer engagement og ejerskab og aktivitet fra elevernes side. Det er stadigvæk afgørende, at læreren træffer gode valg i forbindelse med planlægning, gennemførsel og evaluering af undervisningen, for at eleverne lærer noget. Det du kan overveje, det er, hvis Flip Classroom er svaret, hvad er spørgsmålet så? Det kan du overveje ud fra din egen
refleksioner eller nogle af de overvejelser, der er gjort her i videoen.